og velkommen til endnu en video. I dag, der skal vi klargøre den der, for vi skal ud og køre på lørdag den 1. august på Sturup. Det bliver meget spændende. Der er egentlig ikke så meget, der skal laves, men lidt små ting her og der skal der jo være plads til. Jeg har snydt og 20-startet en lille bitte smule, men vi kan lige gå igennem, hvad jeg har lavet. Det der elsæt dernede, det er blevet lavet lidt pænere nu. Der hang jo relæer og kabelsko ud til højre og venstre. Så det har jeg fikset. Det er blevet lidt mere clean nu. En anden ting der var, det var, at både olietilførslen og oliereturen på turboen var lidt utæt for olie. Og det dur selvfølgelig ikke. En varm turbo plus motorolie er lige med ballade. Så det er helt lækkert og tæt nu. Det samme med returen. Så det er der egentlig styr på. Så langt, så godt. En anden ting, der ikke virkede på bilen, det var faktisk alt lyset. Men det har jeg også fikset. Så nu er der sgu lidt lys på bilen. Ikke det mest nødvendige, men når det nu er der, så kan det jo lige så godt virke. Så det vi faktisk skal lave i dag, det er en helt almindelig bilen fejler ingenting klargøring. Det vil sige, at den skal have skiftet motorolie og oliefilter. Og så skal vi have efterspændt alting i styretøj og undervogn og hvad man nu kan komme til, så man ved, at alt det er cool. Og så har jeg fået sådan et strobe light kit, som jeg tænker, at jeg vil have monteret i stedet for parkeringslyset, der er nu. Det giver lidt show, det er sgu egentlig meget lækkert. Så vi skal lige starte med, at jeg lige skal ud og hente noget motorolie. Jeg har fået et oliefilter til den, så jeg kører lige ud og henter noget motorolie. Did you wash your ass today? Og det vil så selvfølgelig sige, at jeg tager min RX-7 ud og henter motorolie til min RX-7. Det kan noget. Den her, den har dog stadig vankelmotor. Skal vi lige tage et lyt på den, eller hvad? Lækker vogn fra 88 du. Hold op. Hold mund. Ej, hvor hun synger. Nå. Afsted. Så for satan. Jeg har lige overnighted parts from Japan. Castrol Edge 1060. Kæft, det er dyrt, det lort der. Det er næsten guld på flask. Men det skal til jo. Og en oliefilter. Og så noget demineraliseret vand, hvis den skulle mangle noget kølervæske. Så tror jeg sgu, at vi har det hele. Så let's go. Når man, mens catchcanen den lige står over og tømmer sig selv meget langsomt, så har jeg lige efterspændt alt styretøj, støddæmper, bagtøj, gearkasse, whatever.
Det var faktisk kun lige den her bold heroppe i forbrugen, der var løs. Så den er god fin. Hold kæft, nu vi skulle være der. For satan! Og for at tage det første kig under bilen på video, så er det den tørreste M50, jeg nogensinde har set. Hvilket var dejligt. Der er kun lige lidt oliespil herfra, da vi reparerede tilførslen til turboen. Så det ser super fint ud. Servoen er helt tæt, og motorolie er helt tæt. Wisefaben ser ikke særlig gammel ud. Det er jo altid noget. Undervognen ser pæn ud. Ikke rigtig noget at komme efter der. Screamerpipen, den kommer ned her. Og så har vi selvfølgelig et omsvejst hus her på 530D gearkassen med fine kobling. Også lavet rimelig lækkert. Noget homemade beslag. Og så den der beskyttelse der til kardangen, hvilket jo også er super fedt. Det er bare lækkert. Altså, man kan sige meget, men den er satme pæn, den her karosse her. Der er sgu ikke så meget at komme efter. Det ser super fint ud det hele. Olien ligner ikke noget, der har kørt særlig længe. Og den ser pæn og ren ud indeni. Der var ingen flakes eller noget som helst i. Jeg har godt nok ikke lige mit værktøj til at åbne oliefilteret med. Men jeg tænker, at vi er all good der. Så det er pissefedt. Pissefedt. Så tror jeg sgu, vi vil være der. Der er frisk olie, der er frisk oliefilter. Alting er efterspændt. Der er tjekket vand, der er tjekket serveolie. Der er tjekket bagtøjsolie, gearkasseolie. Jeg tror sgu, den er god. Nå ja, så fik jeg også lavet lidt lækkert lys foran. Lidt Brian. Det skal dog være. Ja, for fanden. Det er nødvendigt. Det er blevet pissegodt, mand. Jeg melder hermed klar til Sturup på lørdag. Tak fordi I så med.